Jeg er velkommen til Navid, jeg er velkommen tilbage til min kanal, og endnu en gang, velkommen tilbage til Let's Play-serien. I dag skal vi simpelthen fortsætte de her opgaver, som er ved den her sø her, og finde ud af, hvad der sker for, at det er grønt. Så lad os se en gang. Hej Ane, lige til tiden. Jeg har noteret, at I prøver det to, og min mistanke er blevet bekræftet. Vandet er blevet forgiftet med paradianske. Så selvom vi stopper det, før det bliver værre, indtil videre har det ikke påvirket miljøet alt for voldsomt. Men hvis det bliver værre, kan vi få det forfærdelige konsekvenser. Hele valgheden og hele miljøet omkring. Silverglitzen får en kunne dø. Lad mig fortælle dig, hvad jeg synes, vi skal gøre. Oh shit. Okay, den lægger lige. Jeg får den lige til at stoppe. Det er lidt træls. Okay, sådan der. Du skal forbi vejspæringen ved Valdelsøen og finde ud af, hvad de laver. For at gøre det, skal du gøre to ting. Oh shit. Lad os se. Du må finde ud af, hvad de er ude på derude ved Valdelsøen. Jeg gætter på, at de får deres udstyr fra Darkhore-basen nede ved Morlands Strand. Prøv at se, om du kan finde nogle spor på, hvad der forgifter vandet. Okay, så nu skal vi så til Morland. Okay, vi smutter lige ned til Morland, så og ser, hvad der sker, og vi kan klare det her mysterium. Så er vi kommet ned til stranden. Lad os se en gang her, om vi kan finde noget godt. Der er noget her. Og der er flere kasser. Okay, oh shit. Stop it. Okay, min computer står lidt skæv lige nu, fordi den er mega træls for tiden, og det er også derfor, den laggede før. Og den er bare lidt træls. Den bliver nemt varm og sådan. Så jeg tænker, at den her episode bliver desværre ikke så lang. Fordi den begynder allerede at lægge igen nu, så det er lidt træls, at den bliver sådan noget, men det er fordi, jeg lige ordner nogle videoer og sådan. Så den bliver lidt varm, fordi den har overarbejdet. Så jeg tænker, vi kommer ikke til at filme så meget i dag, hvilket er mega nederen, men ja, sådan er det jo. Så tænker jeg, at vi tager alle opgaverne, og så må hjerteopgaverne køre for sig selv i en anden video. Ellers så laver jeg ikke hjerteopgaver i dag, det ved jeg ikke. Men lad os se, om vi kan finde noget interessant. Det kunne være meget nice, hvis vi lige... Jeg tænker, det er noget af det bagerste. Så lad os tage en af de bagerste kasser, fordi... Det er altid en af de bagerste kasser, fordi... De forventer altid til det, man tager sidst, som er det. Ja, jeg håber, det giver mening, fordi det bruger jeg noget tid og sådan. Nej, okay, min teori var forkert. Træls, og så er det bare den jeg var nødt til, og bla bla. Det kan også være, at der ikke er noget, og det hele, det er bare nederen, og der ikke er noget i dem. Det kan jo også godt være. Nej, okay, det var det ikke. Så vi har fundet et eller andet, og lad os så tage tilbage til ham her, hvad hedder han? Ham der Avalon, eller hvad han hedder. Så er vi her igen. Lad os se. Ja, jeg forstår, at kristallen gløder af paradoisk energi. Vær meget forsigtig omkring den ene. Den slags energi kan være meget farlig. Undskyld. Giv den til mig, så kigger jeg nærmere på den. Det er i orden. Du er nødt til at finde en måde at komme forbi vejspæringen på, Ana. Siger du, at vagten bad om et kodeord? Du er nødt til at finde ud af, hvad kodeordet er. Jeg ved ikke, hvordan, men jeg tror, at det ville være godt at starte med deres base ved Morlands Strand. Jeg håber, du finder noget klogt. Oh my god, vi tager til Morland igen, og min computer lagger lidt, som sagt. Men jeg smider lige ned til Morland, og så må vi se, hvad der sker. Så jeg vender tilbage lige om lidt. Så er vi ved at være herude igen. Kan vi springe? Vi kunne springe. Der er noget her, kan jeg se. En walkie-talkie. En walkie-talkie. Hvis vi lytter til at samtale med denne, kan vi finde ud af, hvad kodet er. Jeg tager den med tilbage til Avadonen. I orden, så redder vi tilbage til ham endnu en gang, for vi skal finde ud af, hvad det her kode er. Det er virkelig træt, som bliver ved med at lagge. Det har den godt nok aldrig gjort før. Det er virkelig ked af, venner. Det var lidt træls, men sådan er det jo. Vi kommer hen. Lad os se. Hvad? Hej Ana, en walkie-talkie. Godt tænkt. Det er godt, jeg har en gammel mand, og det er godt, jeg er en gammel mand, og ikke behøver meget søvn. Jeg kan blive op hele natten. Det er i orden. Så tænker jeg, at vi tager til Valdelsøen, og så bliver der ikke så meget mere for det her afsnit, for det er virkelig, prøv at se, nu begynder den allerede at lægge igen. Det er virkelig irriterende. Så jeg redder lidt op, og så ses vi lige bare, når jeg er deroppe. Og det, det er virkelig irriterende. Hvor er det irriterende træls. Kom ud herop. Lad os se. Fisketid. Her er den, min gamle fiskestang. Hvis den kunne fortælle historie, engang var jeg en dygtig fisker i Fort Pinte. Jo. Men hvad var det, vi snakkede om? Nå jo, nye fisk. Desværre ved jeg ikke, hvor vi kan finde valgelfisk, bortset fra her.
Jeg foreslår, at du tager på en fisketur. Jeg ved bare, at det kun er hvalfisk, der kan have lidt orme fra bjergpasset. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan garantere, at hvis du får bid, så er det hvalfisk. Jeg har mærket nogle steder på kortet, hvor du sikkert kan være heldig. Knæk og bræk. Tak skal du have. Og det er virkelig træt, den bliver ved med at lægge. Men jeg går lige derned, hvor de her fisk er, og så vender jeg tilbage, når jeg er dernede. Vi kommer her, hvor vi skal fiske, og jeg håber ikke, at vi skal fiske på den måde, jeg tror, vi skal fiske. Jeg håber ikke, at vi skal fiske, som jeg tror, vi skal, fordi det er lidt træls, fordi den lækker sådan. Så jeg håber bare, at vi skal gøre jeps, det skulle vi. Så lad være lige hen til de andre fisk, for vi skal jo have fanget de her søde, rare fisk. Så vi kommer til det næste sted. Lad os se, om vi kan fiske op fra Hestdag. Det kunne være lidt service, og det kunne vi ikke. Hvilket er mega nederen, hop af. Nå, det kunne du ikke der, selvfølgelig kan du ikke det. Kom så, flæske, hop af. Ja. Hop af, tak, dygtig. Kom, nå det, og nu begynder den der igen. Det er virkelig ked af, venner. Det er virkelig træls, at den er så dum lige nu. Jeg skal seriøst have investeret i et nyt redigeringsprogram, så jeg kan komme i gang med at filme på min store computer og et bedre headset. Men nu vil jeg lige gå hen til de andre steder. Er vi kommet hen til næste sted, og lad os se, om vi kan fange en lille fiskebosse. Fisk, kom her, jeg vil fange dig. Jeps, og så skal vi bare hen og have fat i den sidste. Så er vi kommet hen til sidste fiskested, og lad os få fanget den sidste fisk, som vi kan se, der svømmer rundt her. Og, bum, så fik vi den. Lad os så ride tilbage til ham her, mister Andersen, eller hvad han nu hedder. Så lad os se. Strålende, Anna, det lader til, at du har den tøst blandt, hvad fisk angår. Ja. Tag den der spandfulde fisk og sæt den fri søen. Vi må håbe, de kan lede deres nye hjem. Det kan du tro, vi må håbe. Ellers så dør de alle sammen igen. Og det vil nok ikke lige være det bedste, der vil ske. Så lad os sætte de her lækre fisk fri. Dø nu ikke i det grønne væske. Hey, det skulle da passe noget. Sådan. Ej. Oh shit, den lækker. Sådan der. Lad os se. Godt klaret. Nu skal vi bare vente til at krydse fingre. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I gør med i den her video. Det lækker simpelthen alt for meget til, at jeg kan... Nu lækker jeg ikke mere. Men til, at jeg kan magt at lave mere. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gør med. Jeg ved godt, det bliver et kort afsnit. Men jeg håber, I nåede det stadigvæk. Og undskyld for problemerne. Det skal ikke i næste afsnit. Det er simpelthen bare, fordi den er mega varm. Men ja, tusind tak, fordi I gør os med. Husk like, subscribe, og ses vi bare i næste video. Hej!